Hej Ali. Jeg vil forklare lidt om idealgasligningen, som siger, at P gange V er lige med N gange R gange T, altså trykket gange rumfanget er lige med stofmængden gange R, som er gaskonstanten, gange temperaturen. Vi starter med at opvarme behold. Vi kan se, at der nu er et tryk på cirka lige lidt over, omkring 1 atmosfære, og temperaturen er 300 Kelvin. Jeg starter med at opvarme den lidt. Temperaturen kan vi selvfølgelig se, at temperaturen stiger så til 470 Kelvin, og samtidig med det stiger trykket. Det kan forklares via Guy-Lussacks lov, som siger, at trykket og temperaturen er proportionale for en gas, hvis rumfanget er konstant. Og i og med, at jeg ikke har ændret rumfanget her, så er det klart, at når temperaturen stiger, så vil trykket også stige. Jeg vil nu prøve at gøre volumen mindre. Og her kan vi altså se, at både trykket stiger, det er klart, når volumen bliver mindre, så har partiklerne ikke lige så meget plads at bevæge sig rundt på. Dermed vil trykket stige, og samtidig med det, så vil det selvfølgelig blive varmere, fordi der bliver afgivet varme, når partiklerne bevæger sig rundt. Hvis jeg så prøver at holde volumen konstant og pumpe nogle flere partikler ind, så kan vi se, at det kun er trykket, der stiger. Temperaturen er det samme. Volumen er selvfølgelig også det samme, fordi det bliver holdt konstant. Men det skyldes altså idealgasligningen, som siger, at hvis stofmængden ændrer sig, som det er sket her, der er kommet flere partikler ind, så bliver trykket også, og volumen er konstant, så bliver trykket nødt til at blive større, fordi stofmængden bliver større, og dermed bliver trykket også større, hvis ligningen skal give mening. Og det gør den altså her. Ja, det var egentlig... Jeg kan lige kort tilføje til sidst, at hvis jeg kommer ned på... Jeg ved ikke, om jeg kommer helt derned. Hvis jeg sænker temperaturen så meget, som jeg overhovedet kan. Jeg ved ikke lige, hvor langt... Jo, den kan sgu nok godt komme helt ned på 0. Selvom det tager lidt tid. Det er ved at være der, men som vi også kan se nu, når temperaturen kommer helt ned på 0 Kelvin, det der svarer til minus 273,15 grader Celsius, det der kaldes det absolutte nulpunkt, så kan vi se, at molekylerne står helt stille, og dermed er trykket 0. Det er fordi, at det er så koldt, at de ikke kan bevæge sig rundt, og det kaldes altså det absolutte nulpunkt. Det var det for den her gang.